Jeg vil her vise nogle øvelser af rotatormanchetten, som består af 4 muskler i vores skulderled. Træningen af skulderledet kan klares på 10 minutter med få øvelser 2-3 gange om ugen. Jeg har valgt elastik og vægte på 2 kg. Først tager jeg elastikken og sætter fast på f.eks. en dør eller et rør, som jeg har gjort her. Jeg strækker elastikken og sørger for, at min albue er helt ind til kroppen. Og så trækker du stille ind mod kroppen 10 gentagelser 3 gange. Så skifter du arm, og du regulerer selv modstand, afhængig af hvor stram elastikken er. Så vender du dig om igen og holder hånden eller albuen helt ind til kroppen, og man trækker ud fra kroppen. Og det laver du 10 gentagelser 3 gange. Så tager du håndvægtene og holder dem foran kroppen, hvor du trækker dem op, så lillefingeren er højst oppe. Og det gør du også 10 gentagelser 3 gange. Så holder du vægten foran og tager dem lige op. Og det gør du også 10 gentagelser 3 gange. Så sætter du dig på en stol med hovedet nede. Trækker armene bagud og op. 3, og det gør du 10 gentagelser 3 gange. Husk at holde en lille pause mellem hver gang du har taget 10 gentagelser. God træning.